2 minutter og 34 sekunder. Tillykke til vores tattoo break tattoo man. Nå, Steffen. Blev det så den heavy oplevelse, du havde håbet på? Ja, mit hår, det sidder sgu ikke så godt mere, tror jeg ikke. Det ved jeg da ikke. Du kunne da måske overveje at gøre det til din nye stil. Ja. Vi tager lige et hurtigt spring over til vores norske og svenske kompaner, som også har været i gang på wipeout-banen. Det er faktisk en pige, det der. Igen, ingen plan. Og dog, og dog. Jamen, man har ikke det, eller man har kun det sjov, man selv laver, og det er super sjovt at få andre til at grine, og få en selv til at grine, og så får man bare en bedre dag. Hvad pakker røv, det gør den gakket! Det er sådan gakket, vi har gang i her, Jane. Og, det er gakket. Hun har netstrømper på. Det er altså helt gakket. Ja, altså, hun har jo ikke sovet 3 måneder. Hun har det sorte render under øjnene, må man sige. Ja, det er også gakket. Ej, det er gakket, det her. Okay, det er gakket. Det er jo gak-gak-tv, det her. Men det er sjovt. Det er fan måske ikke. Ej, nej, det er gak. Det er helt gakket, det der. Jamen altså, igen. Man skal altså have en plan med de der kugler der. Ja, men den er helt gakket. Ja, sådan der. Det er også det er sådan, min søn går op ad trapper i øjeblikket. Hvad siger tiden, chef? Ja, tiden den siger 4 minutter og 27 sekunder. Det er gakket. Det var hårdt. Var det gakket? Det var gakket, synes jeg. Jeg faldt på nogle sindssyge måder. Rammer mig banden! Ja! Hvem fanden er han? Her har vi så fået Maria afsted. Hvad? Maria? Ja, ja. Mener du ikke Marius eller sådan noget? Nej, hun hedder Maria hen der. Ham der har flere tatoveringer, end Steffen har. Du mener hende der? Du siger ikke til mig, den pige. Det er det da. Prøv, det ligner Brian Nielsens søn. Jamen, det er det ikke. Det er Maria, det der. Nej, det er også dumt, det der. Nu kommer ingen, det kommer ingen vej. Det er fuldstændig torskeåndssvagt, der begynder at svømme i 10 cm dyb mudder. Der tager man altså helt forkert, hvad gør? Må jeg lige sige? Og så svøm. Hvad du kommer ikke vejen. Hvad er fedt? Hallo? Rejs op og gå, Maria. Nå, jeg siger ikke noget, for jeg er i chok. Ja, det går godt. Der sker bare det, at det er en Maria, der er blevet klippet kort over. Pas på fysen. Ja! Kom så, Luni, mand. Og så, du har en plan. Fortæl mig, du har en plan. Jamen altså. Prøv lige at høre, hvad er det for et freakshow den her uge? Altså, jeg har aldrig set noget lignende. Prøv at se, og så hopper jeg væk fra bolden. Jamen, jeg forstår intet. Jeg og så dykker jeg ned. Klarer du den, så giver jeg en tatovering. Hen mod kagemanden. Og husk at give slip, husk at give slip. Sådan der. Det var da flot. 100 igennem, det ser rigtig fint ud. Hvad siger tiden? Ja, tiden den går hen, og så siger den 5 minutter og 55 sekunder. Ikke verdens bedste tid for Maria, a.k.a. Marius. Mitashan Eugene! Ham der, ham kan du godt blive med af svensker. Ja, det kunne man se på de gale øjne der. Sådan der, røv med ører, det kører. Nej, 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 nej. Ja, der er godt med skrig på i hvert fald. Højden er lidt sværere at koordinere. Free falling, baby! Min jord pakker putti! Det er det største mis, vi nogensinde har set, ikke? Men lad os nu bare vente og se. Jeg tror, det her er det største mis. Her kommer Anna Pihl. Perfekt. Og så en tur tilbage. Så dumt, det der. Ja, den er helt sikker at gå hjem, den der. Hej, jeg hedder Benjamin, og jeg er dartspiller, og jeg skal nok få ramt på alle opgaverne i dag. Booster, baby! Kom så! Så er det nu! Okay, det er simpelthen sådan, en dartspiller ser ud. Det vidste jeg ikke. Der er sket noget, siden jeg så dart på Eurosport. Det er helt sikkert. Der var formen lidt større omkring livet, lad os sige det sådan. Jamen, der er en lille nærmest bare en, der skulle have en rundt med en ledervist, den lille højvoghund og en kold bar nede i centeret, ikke?
Både sig det, ej. Det sådan var der. Faktisk imponerende. Den sad lige, hvor den skulle. Ja. Han kunne så ikke gøre det efter. Nej. Til gengæld er der faktisk meget godt fart på ham. Ja. Jeg vil tro, han er rigtig god i den her, fordi hvor er det, man lærer at spille dart? Det er på en bodega. Hvad er der på en bodega? Der er øretæver i luften. Ja. Ergo er det altså ikke første gang, han prøver at undgå et par bokshandsker. Så er vi oppe i de røde bolde. Kom så, Benjamin. Åh, der var fart på den første. Ja, åh, var det tæt. Til gengæld så kan jeg fortælle, at Benjamins tid, den er altså rimelig god. Kom så. Bumti, tillykke med det. Og så er I bare ned ad trapperne. Kom nu op på toppen. Ja, få det fart på, så kan du få en tid, der hedder lige over 2 minutter. Sådan der. Tillykke til vores startspiller. 2 minutter og 22 sekunder. Det er altså en af de danskere, der rører videre til andet hit. Vores startspiller, Benjamin. Hvis du skal beskrive din indsats her med en dartscore, hvad er den så? Forholdsvis middelmodig, stinkende dårlig. Der er Claus, jeg får Anders, jeg er maskinoperatør. Til daglig vant til at arbejde hårdt og konstant. Så må vi til startet! Kom så, Kroppe! Så er Claus Bovi, alias KB, alias ham fra Randers, sendt afsted. Prøv lige at sige, ja, hvordan er gået lige når der har været langtidschauffør i en lastbil. Men og han er maskinarbejder. Og så går det galt. Til gengæld så klarer han sig rigtig godt her i mudderen. Bum, og der har han ned igen her. Ja, så fik han en helt anden kulør i hovedet, så du det? Jeg kan fortælle, at han ligner min søn til babysvømning. Han er 7 måneder, og han er helt vildt dårlig til at svømme. Der sidder et par gode håndtag på Claus her. Det er jo skægt, at hans eget hoved ligner en lille boksehandske. Han kører meget god dumt, det han gør. Ja, lad os lige få den af. Ja, nu er... Gud, han havde ikke noget hår. Jeg havde jo forestillet mig, at han havde en fantastisk dejlig hanekam i nogle af den bandana. En lille afro. Ja, far på. Tempo. Ej, lad os lige se det igen. Man kan se, at Claus han har givet op på forhånd der. Ja, han hopper bare ud i det. Kom så, tro på det, KB. 1, 2, 3, her kører vi. Sådan der. Tarzan igennem kæmanden. Han klarer det. Sådan der. Og det er altså en tid, der hedder 3 ja, minutter. Rolig, rolig, Claus. 35 sekunder. Tillykke med det. Det var fandme hårdt. Var det hårdt, du regnede med? Nej. Meget hårdt. Jeg må veje mere end 100 kilo, jo. Hvad kan jeg sige? Smat, sved og store røde kugler kunne ikke forhindre de 24 deltagere i at fuldføre kvalifikationsrunden. Men i Wipeout er det jo langt fra nok. I det her game får kun de hurtigste lov til at fortsætte. Derfor er det da også farvel nu til halvdelen af badegæsterne. Spørg bare bademestrene, Uffe og Martin. Tak for det, Myggen. Og som altid, så har vi jo 4 svenskere, 4 nordmænd og 4 danskere, som er gået videre til andet heat, nemlig sweeperne. Og så derfra, der er det altså de 2 bedste fra hver land, der går videre til tredje heat. Danskerne, der går videre, er vores færgetjener Mille, der holdt hovedet koldt, da bølgerne gik højt. Så har vi vores lille Ossie Osborn-klon. Rockstjernen Steffen, der headbangede sig gennem første heat. Vi skal også se Lisbeth, adventurepigen, der har dykket med hajer, svømmet med krokodiller. Sidst, men ikke mindst, har vi dartspilleren Benjamin, der udspillede alle konkurrenterne med dagens bedste tid. De 8 norske og svenske deltagere har også været i aktion. Og blandt nordmændene har vi børnehavepædagogen Morten med et lidt tungt garn og boybandsangeren Martin. Og for Sverige, der har vi så den langhårede, blonde rocksanger Ivan og den halvskaldede telefoninterviewer Rami. Velkommen tilbage til Buenos Aires, hvor sweeperen i dag med efterslæb er klar til at lange ud efter de 4 danskere, svenskere og nordmænd. De 2 fra hvert land, der bliver stående længst, får fornøjelsen af kvalmekarusellen i tredje heat. Og til resten, der er det absolut adios. Og den, der bliver stående længst, scorer en bonus på 5.000 kroner. Tak for det, Thomas. Vi glæder os jo altså til at få sweeperen sat i gang. Der er bare et eller andet morsomt over folk, der bare kejler rundt. Der er noget sjovt over folk, der slår sig. Det er fuldstændig enig. Der er 4 svenskere, 4 danskere og 4 nordmænd. Og danskerne, der skal i aktion, er vores færgetjener Mille. Så har vi vores lille Ossie Osborn-klon, rockstjernen Steffen. Vi skal også se Lisbeth, adventurepigen,
Sidst, men ikke mindst, har vi dartspilleren Benjamin, og blandt nordmændene har vi børnehavepædagogen Morten og boybandsangeren Martin. Og for Sverige, der har vi så den langhårede, blonde rocksanger Ivan og den halvskaldede telefoninterviewer Rami. Her står Steffen, og her står Mille. Her står Benjamin, og her står Lisbeth. Her der har vi Steffen, han har fået ny make-up på, og manken den er sat igen. Godt, ja, det er godt at se, mand. Ja, lad os så få sat det monster i gang. Så kører vi. Allerede. Ej, det var Norman, der røg som den første, mand. Men det er jo fordi, der er de der små frønser på. Ikke? Han jogger på en frøns. Ja, jeg tror desværre ikke, det er det, der gør det. Jo, det er frønsen. Jævla vimpler! Der er Steffen altså ved at... Det er godt reddet, Steffen. Ja. De der små vimpler, de har altså en helt syret effekt. Prøv lige at se det her. Det er fantastisk.